I er til Tykop, og I kommer fra Himmelev. Hvad laver I så til Tykop, når I ikke spiller håndbold? Slapper af, spiser slik og mad. Vi leger og løber rundt, hygger os, hvad vi nu kan finde på, spiller kort. Kan det godt være rart, at der er lidt tid mellem kampene, så der også er tid til at hygge sig, så det hele ikke kun er håndbold? Ja, fordi også når man lige har spillet en kamp, at der så er lidt ventetid, som lige kan slappe lidt af. Ja, men det er dejligt også med sammenholdet, og der er nogen snak med og sådan noget. Og hvad med taktikken? Har I styr på jeres taktik? Altså, vi kører for det meste 5-1 eller 6-0, hvor vi går efter at takle meget i forsvaret og for mange taklinger. Ja,